Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Kangaroos. Her har vi fat i en super smart model, lavet det her leopardprintet print eller canvas materiale, og så er der sort imiteret skind på. Den har en rigtig god pasform, god fast talekappe og slank i det til de slanke pigefødder. Der er velcro på, som man også kan justere efter bredden af foden. God fast talekappe, hver gang man går, så blinker solen her nedunder. Der er lyse gummisåler nedunder, så den er blød og fleksibel at gå i. Et lille ekstra plus er, at der er en hemmelig lomme i pløsen, og der er aftagelige indlægssåler. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.